tage et kig på læger, der dræbte deres patienter, mordere, der kan dræbe på få sekunder, og ligefrem monstre, som du aldrig har lyst til at møde. Velkommen til de 10 farligste... Eller hørt noget på den her kanal. Som I kan se, så er det mest utroligvis jeg har. Og hvis I ikke har abonneret eller liket, så gør lige den røde knap dernede grå. Så gør lige det. Det vil være mega nice, og hvis jeg lød lidt snottet, så er det selvfølgelig fordi, at jeg lige bærer med. Men ja, I må lige, hvad vil I se på den her kanal? I må lige slutte og vi laver en sådan video, jeg reagerer på i dag. Så ja, tænker jeg bare, vi skal gå i gang med nu. Fanger i verden. Husk at se med til slutningen for at vinde en shoutout, men lad os så komme i gang. Nummer 10. Joseph James DeAngelo, bedst kendt som Golden State Killer, er gerningsmanden bag en alarmerende mængde af forbrydelser. Faktisk var Golden State det 9. navn, som medierne tildelte ham. Mellem 1974 og 1986 myrdede DeAngelo 13 mennesker, overfaldt over 50 kvinder og begik omkring 120 indbrud. Efter 1986 blev sagen kold og forblev sådan i noget tid, indtil genetisk genealogi og masser af DNA-bevis førte til DeAngelos anholdelse i 2018 i en alder af 72. Han blev til sidst anklaget for 13 tilfælde af førstegradsmord og 13 tilfælde af kidnapning. Alt dette erklærede han. Det skal også lige være sådan, tror det er sådan 12 plus video der, så tænker jeg også lige, jeg er derunder, så ja. Jeg tror det er sådan lidt til ældre publikum, så bare lige for at sige det. Han så skyldig i. DeAngelo var politibetjent i en kort periode i 1970'erne, hvilket gør det hele meget mere foruroligende. Nu tilbringer han resten af sit liv i fængslet. Nummer 9. Mellem 2005 og 2006 var byen Noida i Indien udsat for sager om forsvundne børn, som i høj grad blev overset af de lokale myndigheder på trods af stigende pres fra forældre. I 2006 blev Noida-forretningsmanden Moninder Singh Panda og hans tjener Surinder Kohli anholdt og anklaget for at have myrdet en kvinde. Efter at have gravet efter resterne af kvinden, fandt efterforskere også adskillige rester af yngre ofre. Kohli tilstod til mere end bare mord, som blandt andet andre afskyelige handlinger. Der var over 19 ofre. Kohli blev dømt til døden for 13 tilfælde af mord, en dom der stadigvæk er under behandling. Det blev fastslået af domstolene, at Panda ikke var involveret i mordene, men han fik dog 7 års fængsel alligevel. Nummer 8. I 2013 stak Joanna Dennehy 3 mænd ihjel i Cambridgeshire i England og stak yderligere 2 andre steder, som overlevede. De 3 mordofre var kendt af Joanna, men de 2 overlevende var helt tilfældige mænd, der gik ture med deres hunde. Alle var planlagte angreb, og Dennehy havde angiveligt planlagt at begå 9 mord i alt. Mens hun var varetægtsfængslet, fandt myndighederne en flugtplan, som Dennehy havde skrevet ned, som involverede at skære fingeren af en såret eller myrdet vagt for at åbne biometriske scanninger på døre. Hun fremsatte også dødstrusler til andre fanger, hvilket forårsagede, at hun blev flyttet til et sikrere sted. 78% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at de kan glip af spændende videoer som denne. Så subscribe dig lige. Du får fede videoer hver uge. Det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Nummer 7. I 1986 dimitterede Charles Cullen fra lægeskolen. Han arbejdede på en række New Jersey og Pennsylvania hospitaler i sine 16 år som læge, hvor han administrerede dødelige doser af forskellige stoffer til flere patienter. Han blev endelig arresteret i 2003, og det blev fastslået, at han officielt havde dræbt 29 patienter og muligvis forårsaget flere. Jeg vil også bare lige sige, at det er sådan lidt ældre umre, så det er ikke noget, man skal være bange for og sådan noget. Det er også fra andre lande og sådan noget, så ja, det er ikke noget, man skal være bange for. Eller noget. Det er ikke noget, der bare lige sådan sker til sådan uheldigt. Sådan. Det sker måske sådan 1 til 2 gange ud af 1000. Så ja. Der er meget lille sandsynlighed. Så det er ikke noget, man skal være bange for. Vi skal ikke være bange for Gud eller noget, så ja, det var bare lige. Ja. 100 dødsfald eller komplikationer. Han blev idømt 18 sammenhængende livstidsdomme uden prøveløsladelse. En af grundene, han gav til sine handlinger, var lindring af patienternes smerte, men det blev fastslået af en kollega, at ikke alle af hans ofre var dødeligt syge. Nummer 6. Oral-B IO. Oplev følelsen af professionelt rensede tænder derhjemme. For bedre børstning, renere tænder og et sundere tandkød. Den avancerede IO-teknologi giver dig en professionel og ren følelse. Lige nu får du penge tilbage ved køb af Oral-B IO 4 til IO 10.
Den britiske seriemorder Robert Maudsley blev anklaget for 3 tilfælde af mord og 1 for manddrab begået mellem 1974 og 1978. Alle hans 4 ofre var selv kriminelle eller fængslede lovovertrædere. Hans første offer var en mand, der angreb ham. Hans anden var en medpatient på Broadsmoor Psykiatriske Hospital, og hans 2 sidste var medindsatte i Wakefield Prison. Maudsley hævdede, at de eneste personer, der burde frygte ham, er andre forbrydere. I 1983 blev det fastslået, at Maudsley ikke kunne opholde sig hos den almindelige fængslingsbefolkning, og han blev overført til isolation, hvor han har været siden. Nummer 5. David Berkowitz, kendt som Son of Safe, startede i 1975, da han stak 2 kvinder i Bronx i New York. Mellem da og 1977 dræbte Berkowitz i alt 6 mennesker og sårede 11, i hvilken tid han sendte ildevarslende breve til NYPD og en Daily News journalist. Han omtalte sig selv som Sams søn i det første brev. Han er kendt for at terrorisere New York City-området i slutningen af 70'erne, da han undgik politiet på trods af sine mange angreb, før han endelig blev fanget i 1977. Han erklærede sig skyldig og blev idømt 6 efterfølgende livstidsdomme. Selvom han siden er blevet en evangelisk kristen, fortryder han ikke det, han har gjort. Nummer 4. Den tidligere narkobaron og Sinaloa-kartelleder Joaquin Guzman har været involveret i karteller siden 1970'erne. Efter flere tilfangetagelser og flugter blev han leveret til USA i 2017 for at afsone sin dom, og til sidst ankom han til et supermax-fængsel i Colorado. Kendt som El Chapo er Guzmans kriminelle historie alt for lang til at nævne her, men den indeholder for det meste narkosmugling, vold og brug af legemordere til at udføre hundredvis af uhyggelige handlinger, hvidvaskning af penge, samarbejde med korrupte embedsmænd osv. Han flygtede i 2001, hvilket førte til en 13 års lang menneskejagt, for så igen at flygte i 2015 og blive genfanget i 2016. Han blev idømt 30 års livsvarigt fængsel. Husk at tjekke vores mester utroligt trøje ud. De er perfekte til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans. Glem ikke kæmpe musemotten med UFO'er på og superbrillerne, der kan se fakta. Så husk at tjekke det hele ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 3. Denne mand er kendt for at være en meget voldelig fange. Michael Gordon Peterson fik kunstnernavnet Charles Bronson, ligesom den amerikanske skuespiller, af en promoter under forbryderens kortvarige boksekarriere i 1987. Bronson var kommet i problemer siden sin teenageår og sluttede sig til en gruppe røvere, da han kun var 13 år gammel. Han blev anholdt flere gange for alt fra at have styrtet en stjålet lastbil til indbrud og væbnet røveri. Fra 1973 er Bronson forblevet varetægtsfængslet på grund af forbrydelser inden for fængselssystemet. Han blev flere gange flyttet på grund af vold mod medindsatte og fængselsbetjente. Nummer 2. Dennis Rader er måske bedre kendt som BTK-morderen. I den 17-årige periode mellem 1974 og 1971 dræbte Rader 10 mennesker, bestående af 4 medlemmer af en familie og 6 kvinder. Ligesom Son of Sam sendte Rader breve og digte til politi og medier. Efter hans sidste drab i 1991 gik BTK-sagen kold. Sådan forblev det indtil Dennis Rader genoptog kommunikationen med medierne i 2004. Han sendte endda nogle pakker, hvoraf nogle indeholdte bundne dukker. Efter disse førte en smart efterforskning til hans arrestation i 2005. Han afsoner i øjeblikket 10 efterfølgende livstidsdomme. Nummer 1. Jason Barnum blev kendt som Eyeball, og det er ikke svært at se hvorfor. Barnums højre øje er tatoveret sort, og han har et øjeæble tatoveret på panden. Han er en serieindbrudstyv og en ret grum en af slagsen. Barnum blev fundet skjult på et hotel i 2012 og skød mod 2 politibetjente og sårede en af dem. Han blev efterfølgende anholdt og idømt 22 års fængsel i 2015. Hans anklager omfattede drabsforsøg samt bilteori og indbrud. Han hævdede at have gjort det for at have råd til at misbruge ulovlige stoffer. Han er i hvert fald super let at genkende, for Eyeball har bestemt et karakteristisk udseende. Han er måske ikke lige så skræmmende som ham her, som nok ikke er en person du har lyst til at møde om natten på gaden. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Nox fra. Jeg tænker at vi ser quizzen. Tillykke Noxfire, du besvarer alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt og får nu din plads i denne video. Noxfire laver masser af seje shorts, som blandt andet nogen om Friday Night Funking og et mega cool spil, hvor man kan lave telefoncovers. Hvis det alt sammen lyder godt, så husk at de altid kan tjekke deres kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad var Charles Collins arbejde? A. Tømrer, B. Elektriker eller C. Læge? Spørgsmål nummer 2. Hvad blev David Berkowitz kendt som? A. Son of Sam,
B. Samison eller C. Samson? Spørgsmål nummer 3. Hvilken dom fik El Chapo? A. 30 år i fængsel, B. 20 år i fængsel eller C. 10 år i fængsel? Har du alle svarene? Super. Skriv ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige og giver mig shoutout i den næste video. Shoutout til det her møde, som er fucking syg. Det er sgu da røvsejt ud. Det er utroligt. Sjov, der er masser af space. Intet er for svært, så kom nu med. Og jeg tænker, at det var det for den her video. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at de gad se med. Hvis der er noget mere, som I vil se, altså, når man kan høre min stemme. Altså, jeg undskylder virkelig for, at I ikke kan høre den, men det er fordi, at jeg ikke kunne få det til at virke. Men ja, det kunne I jo i dag. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og like, og så må jeg også meget gerne abonnere ved at gøre den røde knap grå, og slå klokken til, og så vil jeg bare sige, morgen, have en rigtig god weekend, ses næste gang.